Det som er Aloha Mille. Ja, altid stikke af fra ham jo. Hun har en god kondition, så hun kan blive ved et godt stykke tid. Ja. Ej, det har han altså også, men det er mig, der ikke har sådan en god kondition. Der var mudderhullet. Lækkert. Ja, jeg glemte at tage hans. Hvad mener du? Jo, men altså, det er nogle hunde, de pakker sig under, når de møder hunden den størrelse. Og hunden opfordrer jo faktisk til at bare hjem og vokse op. Og hvor gammel er det, hun er? Hun er 14 måneder. Det er skole. Hallo? Du snakker ikke så meget her. Hun siger ingenting. Bortset fra om aftenen, og hun skælder ud, og folk de kan bare skride ude på vejen. Og hun er meget vagt. Pas nu på. Hallo, stille og roligt. Ja, det er jo farligt det der. Det er ikke så tykt. Men det er en lille smule tykkere end det er nu. Ja, hvad så? Det er rent barberblad. Nå, er det Det det? kan det være, ja. Nå, for helvede. Det er jo fordelen her, det er ferskvand. Ja, ja. Ja, det er fint rent vand. Altså, jeg lader hende bare drikke det. Fordi altså, det der med saltvand, der når man går på stranden, Ja. det er ikke så fint. Gamune! Casamille! Ja, Casamille!